Vi har fået emnet spiseforstyrrelse, og det drejer sig om fire forskellige typer. De to mest kendte, det er anoreksi og bulimi. Og så er der to nye, som er næsten lige er blevet anerkendt, som er megareksi og ortoreksi. Og der vil vi komme ind på, hvordan de hver især påvirker kroppen. Og jeg vil starte med at fortælle lidt om anoreksi. Jeg vil starte med at fortælle lidt om de forskellige symptomer, der er på anoreksi. Man er først og fremmest stærkt undervægtig. Ens BMI det ligger på under 17,5, hvor det normale er 18,5. En undervægt på mindst 15% af normalvægten svarer til anoreksi, og man spiser meget lidt og ofte kun visse typer mad. Nogle anorektikere de vejer faktisk helt ned til under 50-75% af deres normalvægt. Man føler sig ofte fed og overbevist om, at man er fed, selvom man faktisk er tynd. Man spiser alene og har et stort fokus på mad og vil ofte forsøge at skjule sin krop. Og så vil jeg fortælle lidt om, hvad der sker med kroppen, når man har anoreksi. Som pige så vil man opleve, at ens menstruation den ophører, da anoreksi det går ind og påvirker ens hormoner og kan stoppe ens vækst. Man føler sig træt og svag, og ens muskler går ondt. Det gør de, da man ikke indtager den mængde mad og energi, som man har behov for. Man kan opleve svimmelhed, hjertebanken, ondt i maven og hovedpine. Man får ofte fine dunhår på kroppen og i ansigtet. Man fryser let, man har en dårlig cirkulation, kolde hænder og kolde fødder. Man mister hår, da der igen er mangel på vitaminer, og man kan få forstoppelse og oppustethed. Man vil ofte føle sig utilpas, dehydreret, og huden den bliver tør og gullig. Man får dårlige tænder og tandkød. Man kan udvikle knogleskørhed, som også er kaldt osteoporose, og det får man på grund af kalkmangel. Og så vil jeg forklare lidt om den biologiske proces og faktorer, der spiller ind, når man har anoreksi. Det er sådan, at når man tvinger sig selv til ikke at spise, så får kroppen ikke noget fedt, og kroppen den har selvfølgelig brug for fedt, da vi bruger fedt til opløsning, energi, isolering, opbygning, hormoner, byggesten, altså cellemembranen og hormoner. Så når kroppen den ikke får den mængde fedt, som er nødvendig, så begynder kroppen at tage fra vores fedtdepoter, og det er der, vi går hen og taber os. Desuden vil en længere tids underernæring af hjernen medføre depressive symptomer af varierende karakter. Tænkning det bliver ofte tvangspræget og langsom, hvilket besværliggør ens evne til at ændre vaner og tage imod hjælp. En langvarig underernæring svækker musklerne og skader hjernen, og som nævnt før, hæmmer simpelthen væksten. Der kan opstå muskelkramper og hjerterytmeforstyrrelse. Skadepåvirkningerne skyldes blandt andet, at kroppen den omsætter sit eget væv for at skaffe den mængde energi, som er livsnødvendig. Denne omsætning det af sine egne organer og muskler, det kaldes for autokannibalisme. Altså alle de her biologiske faktorer, de kan være på grund af mangel af forskellige vitaminer og mineraler. Ja, og jeg vil gerne fortælle lidt om bulimi, som ligesom anoreksi også er en spiseforstyrrelse, hvor det mere handler om, at man får sådan en uimodståelig trang til at spise, og så får man jævnligt sådan nogle spiseanfald, hvor man samtidig så prøver at holde vægten nede, fordi man føler, at man er for fed. Og det gør man så ved at kaste op eller tage afføringsmiddel, efter man har spist alt det her mad. I grove træk så går det ud på, at man ønsker at tabe sig, men man spiser stadigvæk meget, og derfor ender så med at tage afføringsmiddel, eller slankepiller, eller stofgifte medicin, eller kaste op for ikke at tage på, for at komme af med maden igen. Det er ikke helt præcist at vide, hvor mange mennesker, der egentlig har bulimi, fordi at de ikke selv indser, at de har et problem, så er det ikke noget, de går til lægen med. Men altså, eksperter de skønner, at ca. 2-3% af alle kvinder har, eller har haft, eller får sygdommen. Det er mest typisk blandt teenagepiger og unge kvinder, mens det sjældent ses hos drenge. Bulimi det er en sygdom, der ofte findes i de højtudviklede lande, hvor vores samfund har de her idealer om, hvordan man skal se ud. Og idealkvinden, hun er jo ofte rigtig tynd og
slank. Så sygdommen udvikler sig, fordi at folk gerne vil se sådan ud og gerne vil tabe sig. Bulimi, det er ikke noget, som umiddelbart er arveligt, men man har ikke helt 100% fundet ud af, om det er noget, der er arveligt. Det er ikke på samme måde livstruende, som anoreksi det er, fordi man ikke taber sig lige så meget, som man gør ved anoreksi. Hvis man får stillet diagnosen, så er det på baggrund af, at man har en urealistisk opfattelse af sin krop. Altså man føler, at man er for tyk eller er ved at blive for tyk, selvom man egentlig er normal eller undervægtig. Og man får så de her ukontrollerede spiseanfald mere end 2 gange om ugen i mindst 3 måneder, for at man kan få stillet diagnosen bulimi. Og så forsøger man at holde vægten nede ved hjælp af slankemedicin, eller afføringsmiddel, eller stofskiftemedicin, eller fremprovokerede opkastninger, efter man har spist. Og symptomerne, det er generelt de samme symptomer som ved anoreksi, men ikke i samme grad, da bulimikere ikke eller ofte er normalvægtige, og ikke bare sådan skinner ben, ligesom anoreksikere. Kroppen får ikke den mængde energi og protein og fedt, som det har brug for, da maden bliver kastet op, inden at det bliver fordøjet, og inden at alle de her stoffer de optages i kroppen. Så vi får ikke, hvad vi har brug for, hvis vi har bulimi. Yes, og opkast, det, der sker også det, at har et stort væske- og salttab for nogle livsnødvendige salte, som kan give forstyrrelser af hjerterytmen. Og så er det, at vi mangler kalium, som kan give nyreskade og nervebetændelse. Og ens mave og spiserør kan forekomme ætsninger i, fordi at vi kaster, fordi de kaster op. Og ligeledes får man grimme tænder på grund af alle det her syre, der kommer fra opkastningerne op i tænderne. Og der er også nogle bivirkninger, hvis man tager afføringsmidler. Ligesom opkast, så taber man væske og livsnødvendige salte. Og så kan der også komme forgiftninger i kroppen. F.eks. hvis man tager det stof, der hedder magnesia, så kan man få magnesiumforgiftning. Yes, jeg vil så gerne fortælle om megareksi og autofraksi. Og først vil jeg gerne fortælle om megareksi, som er en spiseforstyrrelse, som hyppigst ses ved drenge. Og det er en form for denne form for spiseforstyrrelse er karakteriseret ved, at mennesker, som lider af den, deres krop er simpelthen for tynde og for lette og ikke muskuløs nok. Og for så at blive større, så begynder de her personer at styrketræne, og det gør de oftest i flere timer, oftest måske flere gange om dagen. Og så følger de sådan nogle særlig fedtfri og proteinrige diæter, fordi at protein er med til at opbygge deres muskler. Og så i forbindelse med styrketræningen, så for at fremstille de her hormoner, så tager de altså sådan nogle kunstige hormoner, så tager de anaboliske steroider. Hedder det det? Ja. For at fremskynde vækstøgningen, men det skader hjertet, og så er det på overarbejde, hvis man tager det for længe og for meget. Og det får så konsekvenser for kroppen, og i værste tilfælde kan det så føre til, at man dør, fordi at ens muskler og sådan noget, sådan organer og sådan noget, de udvider sig. Det er vigtigt at understrege, at brugen af anaboliske steroider ikke nødvendigvis hænger sammen med, at man lider af megareksi. Disse mennesker, som lider af megareksi, har et stort behov for regler, eller for faste regler og ritualer for deres kost, træning og deres måltider. Og de er heller ikke så glade for at ændre deres træning eller spisemønstre. Og deres kost vil bestå af specielle proteinrige diæter for og sådan vil de oftest takke nej til sociale arrangementer, fordi det kommer på tværs af deres trænings- og kostprogrammer, eller også hvis de tager med, så vil de selv lave deres kost, altså tage deres eget, altså medbringe deres eget mad. Yes. Så er der autofraksi, som er karakteriseret ved, at der er et øget fokus på sundhed og at spise sundt.
Og personer med denne spiseforstyrrelse er ofte besat af netop sundhed og sund kost. Og det kan forhindre dem i at føre en normal hverdag. Og disse mennesker, ortoreksi, lider ikke nødvendigvis, eller har ikke nødvendigvis et ønske om at tabe sig, men de går bare op i den der livsstil om at føre en sund hverdag. Og det resulterer ofte i, at de danner sig deres eget billede af, hvad der er sundt. De går på diæter og opsætter en lang række faste regler og ritualer for, hvad de netop må spise. Og regler, for eksempel regler for, hvilken type af råvarer de må spise. Og de har også svært ved at tage til sociale arrangementer, men hvis de gør det, så medbringer de deres egen mad, fordi de ikke tør spise måltider, der er tilberedt af andre. Det handler eller ikke primært om mad og sundhed, men det handler om svære følelser og oplevelser, der sådan er undertrykt ved at rette et fokus mod de faste regler og ritualer, som de har. Og de vil miste interessen for alt andet end mad, og i mange tilfælde isolerer sig socialt. Diæterne kan føre til vægttab, hvilket medfører en risiko for, at ortoreksien udvikler sig til anoreksi. Derudover vil de faste regler ofte medføre forskellige former for fejlernæring.